Hvad er det bedste ved vores arbejde? Ej, det er det at tage garnet op af gryden og tænke, yes, den blev lige som jeg gerne ville have. Ja, der tænkte jeg lige på en anden ting, ja, vi kan snakke om. Jeg ved ikke, om vi ruller. Undskyld, jeg er så bevidst om det. Det er så jeg ked.